på vejen mod Sen, da der ligger en blå mand på vejen og en bil, der pålykker. Det er 26 kilo. Vi er på vej til 2506 plus 1. Fanden, var stadig 06? En var stadig 2506. Ja, men så er vi på vej. Er det her? Ja, det må det være. Tog lige fra dem. Ja, team kører herover til. Ja, det er. Hvad så? Ja, men vi finder ham bare. Vi kører her, så finder vi den her bil, og så ser vi ham med... Okay, han virker sgu da bekendt ham der. Har I kigget i bilen eller hvad? Vi har ikke kigget noget som helst. For fanden kan jeg ikke komme i bagagerummet på den? Ingenting i bag i hvert fald. Nej, jeg prøver lige at skubbe den til siden her. Ja, træder lige ud så. Det kan være, du kan skubbe. Jeg kan sgu ikke engang få lov til det. Nej, hvor er du tyk også. Ej, men altså, hør, jeg har spist for mange gifler, okay? Det var én gang. Det kan du ikke vurdere på, ven. Det kan du bare ikke. Jeg siger det bare. Goddag, du snakker med Lars Mogensen fra Østjyllands Politi. Hallo? Jeg synes, tak for follow. Hallo? Hallo? Nå. Der er sgu ikke her. Det tænker jeg. Og på 2, livet bliver kørt mod Pillbox PT. Vi får lige taget os køretøjet til skift. Har du bare stjålet mine kejler, mand? Hvad fanden, 26? Du skulle bare stjæle. Det er okay. Det er okay. Selvfølgelig må du det. Og hvad hedder det? Hop ind til lige få ophævet zonen. Lige bag mig med blå blink blå. Det er plus, jeg tager den bager. Som så egentlig. Vi skal nå så ikke høre rette. Skal vi komme prik til dig? Skal vi komme prik til dig? S2 plus. Jeg kommer lidt tæt på den modster. Jeg kommer lidt tæt på den. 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 Jeg svæver, jeg er blevet skudt. Det er det altså. Ja, så er det ind til siden. Og nu tager vi follow på Twitch. Tak for det. Ja, så er det ind til siden, mester. Du må ikke gå på vejen. Og Theo tager vi follow også på TikTok. Okay, nu står du også bare. Kæft, du har noget af et forpunkt, hva'? Det er min diller. Erfahrung war. Abracadabra. Ja, dieser Pas på! Barbara eröffnete noch im selben Jahr ein Bar und nannte sie Barbaras Rhabarber. Men jeg ikke sige noget til ham, han opdager det første lige om lidt. Jeg troede, vi skulle afdøge, så er det ikke noget. Jamen, de er ikke på i byen. Der er ikke nogen i byen, desværre. Er der også en P5 i morgen? Der er sgu ikke nogen... Vi skulle få den hele vejen ned. Vi kan indbage køretøjer igen 06. Kom så! Du kan godt! Det var der en kadet, der tør at snakke med til mig, det kan jeg godt. Han siger, at han giver dig bare moralsk opbakning. Jeg giver dig moralsk opbakning. Eller prøv lige at overveje, hvor lidt kadetter, der tør at gøre det, mand. Giv ham lige lidt applaus for det der 6. Jeg kan da godt lade om at give dig opbakning. Jeg kan da også selv gøre det, hvis du gerne vil have, at jeg skal gøre det. Ej, okay, jeg vil være træt af de her blink, mand. Kæft, jeg snart håber, det bliver fikset. Du gjorde det, mand. Du er stadig tyk, men nu har du fået dagens motion. Må jeg ikke give dig moralsk opbakning, eller hvad her? Nej, så... 06, han er sådan en special type. Han kan ikke helt tåle, når folk giver ham det. Og når han endelig får det, så er det fordi, han får nogle dårlige minder fra en gammel kvinde, han engang anholdt. Jeg er vant til at være sammen med 20, så det er ikke fordi, det er de fleste opbakningsmoraler her foran. Hør her. Du kan ikke give mig skylden. Hey, Kian. Altså hør, bare fordi at den kvinde der sad og piller på dig, når du sender det, er det ikke så tydeligt, at det er min skyld. Nej, 06 er den selvtur, den anholdelse glemmer jeg aldrig. Hey, Rune, tak for follow. Må jeg høre om den anholdelse? Få den arm ind i vinduet, få den arm ind, og ja, sådan der, godt. Det er vel frøken.
Hvad fanden? Folk kører så langt. Altså det var fordi, jeg tror det var en fredag det der. Og det var sådan lige om aftenen der, hvor alle var begyndt lige så stille, og du ved, blive lidt høje, og blive lidt fuld, og blive lidt glad i humøret, ikke? Og så var mig og 06 på patrulje, og vi kørte lige så stille ned igennem. Så fanger vi en 54'er, og så tager vi den med. Ja, så var hun sådan lidt rigtig høj, og hendes veninder stod også sådan lidt, og hendes veninder stod lidt og flirtede med 06, men så stod jeg der med at snakke med hende, og hun stod sådan lidt. Og så siger jeg sådan til 06, at han lige skal lægge hende håndjern, fordi vi skal have med på stationen. For hun lige havde prøvet at stå og slå ind i sine veninder. Så 06 lægger hende jo i håndjern, og pigerne står rigtig woohoo, og du skal virkelig ud på en god tur, og alle sådan nogle ting. Og vi står sådan lidt og kigger på hinanden og tænker, ej, det bliver noget lort der. Så kører vi på PD, og så sætter vi hende i cellerne. Og jeg går lige ud for hende en kop kaffe og kommer tilbage. Så står hun kraftedderhak med at prøve at pille på 06. 06, er du okay? Du kan godt lide det. Du kan godt lide det, Oscar. Du kan godt lide det. Men det var meget god. Indrømmet, det var meget god. Det var meget god. Det var meget god. Det var bare en god Halloween. Men 26, bare lige en vigtig ting, ikke? Hvis du nogensinde til fastelavn eller Halloween eller lignende kommer ud til et opkald om noget husspektakel, så sørg lige for, at de ved, at du ikke er stripperen. Hvorefter der bare er 4 eller 5 af de der kvinder, der bare råber, så er stripperen her! Oh, fuck. Og de begynder at tage fat i, ja altså, det var nogen, der har ringet til bilforhandleren, og jeg tænker, der står en jeg skal ikke have, på bilforhandleren nede ved jeg skal ikke have, der er en af dem der lige pludselig står med en hæklerkok, vel? Så jeg tager billedet af ham, og så tager de bare fat i 20, altså. For 20, den helt store omgang. Ude i bilen i hvert fald. Jeg kan sige så meget, at da jeg kom tilbage til Helle nede på stationen, og hun lige skulle sy den om, hun blev lidt forbavset. Det var helt nye rifter, hun aldrig havde set før. Ja, det var i hvert fald helt nye stjerner, der var på skuldrene, det er helt sikkert. Fik de også fat i pjevsen, eller hvad, 20? Ja, min bukser havde det i hvert fald ikke for godt. For satan, hva'? Og så endte med, at vi... Meget korte shorts, han havde på. Ja, Lima kom også lidt hurtigt derhen. Jamen på det tidspunkt havde vi en kvindelig Lima, så ja. De kom frem på området, efter vi havde meldt betjent i nød, så ja, det var en længere forklaring. Det hjalp jo ikke at give dem slag med batongen, det kunne de godt lide. Ja, det tør at siges. En af dem med tæmme baton, og så siger jeg ikke mere. Så den fik jeg også skiftet ud. Yes. Nej, Så for... Hvad satan? Jeg skal sidde og holde 20 på låret. Jamen, du må gerne holde tør. Husk nu. Du skal ikke tage fat i den forkerte gearstang, så bliver 20 sikkert ikke særlig glad. Vi har automatgear, jeg ved godt hvad. Ja, lige præcis. Jeg kan ikke. Det er for godt det der. Der bliver sgu mange sjov. Ej, jeg håber folk klipper. Jo, det var det. Og på 2 vi har mulig aktørsættelse 20 skift. Nå, men værsgo, du må gerne tage sig 20, det er... Jeg vil da gerne. Hvordan Du må gerne. Sådan er det rigtigt, det den der. Jamen, vores blinkersirener går i stykker. Og på 2 vi har aktiv trafikstop bag PD. Vi vil gerne bevæge patrulje, da personen har stukket af fra os før. Kom bare 26. Goddag her, det er politi! Stiv ud og kører ind på fortorvet. Jeg tror, 20 responderer Charlie 98 plus 1 skift. Nå, mester! Hallo? Goddag. Kan du lige komme ind på fortorvet en gang? Du kører sådan lidt hasarderet. Du kører over for 2 røde lys. Kan du lige komme ind på fortorvet en gang? Jo. Nej, mester. For helvede. Op ad 2 stikker af. Vi kører sydgående retning bag PD 20 skift. 26 over til retningen. Jeg kører... Bare giv ham, kom så også. Vis den 06, giv ham. Kom mod P, også. Ja, nu er for løbet og 5 år. Ping-pong! Nej, det er noget på. Så starter vi, mester. Du skal slet ikke løbe. Og på 2 vi fortsætter.
Så, op på 2 ind i vores varetægt. Holy shit. Så lige en håndkant af. Åh, for fanden. Ja, tak. Nej, så har jeg 6 slået den. Og han har holdt herovre. Herovre, vores patroner herovre. 26 patroner herovre. Hvad er sådan det forkerte? Du kan bare sætte den i ærs, hvis det er. Det var nemt, så har vi sluppet for det. Jeg er tilbage igen, der var lige noget op i hovedet, det må jeg undskylde. I orden, 26, ingen stress der. Og på 2 situationsspænding fra butikken, kom. Jeg tror godt, jeg ved, hvem det Og på 2, 1 giffel og 2 giffeltager, det er modtaget. Jeg holder mig lidt baggrund. Skal jeg tage den? Og på 2 er påtager kontakt. 20 skift. Goddag, det er politiet! 06. Hallo? Goddag, jeg åbner lige døren, så vi lige kan høre hinanden. Hey Julie, tak for follow. Goddag, det er politiet. Goddag. Jeg kan hjælpe med. Hvad fanden foregår der? Vi er trætte her. Det er lort, det er korrupt. Vi skal have vores penge. Helt lort og korrupt, I vil have jeres penge. Jeg har rådet en læggeautomat, altså der er ikke engang en halv krone herinde. Han skal bare på, eller ryger han. Nej, du skal slet ikke stå og tro om. Du skal ikke stå og tro om, mester. Undskyld. Tak for jeres follow, Mini og BS. Altså det der er med det, det er jo, I skal være opmærksom på, at lige nu der er I omringet, og I kommer sgu ikke glemme herfra. Så, og I har jo et enkelt krav, da I står med gidsel. Men jeg tænker, vi kan også gøre det her nemmere, og I kan få en mindre straf. For I kommer sgu ikke væk i det lort der. Altså det er flot at sætte kæder på døren, så skal vi jo ikke rigtig forhandle, vel? Så er der jo ikke nogen forhandlinger, ja. Det er jo sundt. I vil have 5 sekunders forspring, er det det? Ja. I kan få 5. I kan få 5. 5 sekunder kan I få, og ikke mere end det. Hvordan tager follow? I kan få 5 sekunder eller ingenting. Det er helt op til jer. Men I skal være masser på, at der er ikke fri passage. Så Okay, så fri passage. kan du bestemme dig, hvilken en du vil have? Ja, godt, vi tager fri passage. Så fri passage. Der er 2, der ønskes fri passage. Vi kan køre til tøj. Der bliver taget motorcykel. Giv mig lige 2 sekunder. Nå, nu skal vi høre her. Hvornår skal jeg komme ud herfra? Hvornår kommer I herfra? Hvem er der har forhandlinger dernede på scenen? Men altså, vi kan sige, at I må køre fra 15.03. 26 skift. Det er modtaget. 15.03. Bare lige afvent med at sætte den afsted. Op to. 15.03 bliver informations... bliver aftalen, de får lov til at passere fra 15.02. 3 hedder det. Kom. Tag dig gidsel. Det er politiet. Hænden op, hvor vi kan se dem. Ingen pulsbevægelser. Politikrenser, 20 skift. Han kan ikke lide, han skulle lige nogle ting i hovedet, så han kan ikke lige snakke. Vi får lige taget nogle håndjern på dig, bare lige for at se, om du har noget på, du ikke må have. Perfekt. Er du okay, mester? Ja. Godt. Hvis det er, så kontakt lige lægevæsenet, hvis du føler, at du har brug for noget, ikke? Godt tænkt, 26. Det er super godt tænkt. Ja, men vi kommer på vejen, vi kommer på hovedvejen. Helt sikkert, det er fucking godt tænkt. Fortsæt med det, endelig fortsæt. Ja, rolig. Ja, tvivler. Han tænker hurtigt, ham der. Ej, selvfølgelig er det sgu ikke det. Og kæft, det er godt tænkt alligevel. Og kæft, det var planen, mand. Hvad snakker du om? Det var tænkt igennem hele tiden. Ja, jeg tænkte nok. Ja, og på to. Vi skal have en patrulje, der kører ned i tunnelen fra Mission Row af. De kører ned i tunnelen nu. Pas på! Headshot! Hænder! Advarsel skulle afgivet. Kom ind. Mike, er du okay?
En god melding. Beklager. Fuck, jeg går til at ramme whoops. Det der, det er crazy, at de ikke stopper. Ja, især fordi jeg havde bare så skud på dem, ikke? Opmærksom, det er kniv. Hænder. Læg dig ned. Læg dig ned. Og betonen stikker af. Stop som mester, du vil få med kniblen. Du vil få med kniblen. Du vil få med kniblen, mester. Ja, vi fortsætter ind imod kanalerne også. Vi har en til at løbe. Jeg tror, vi har en i vores varetægt. Tyskift. Hold da kæft. Tak for det, Charlie. Godt tænkt. Det var ret hurtigt. Vi har 2 mænd i vores varetægt. Der er en kniv. Har vi fået fat i den sidste nedenunder? Ja, den plus. Og på 2. Er du stadigvæk nede under 20? Det er plus. Der er en kniv spottet i motorcyklen. Tyskift. Jeg er kommet tilbage til motorcyklen. Ego 6 skift. Lige og, visitere ham hurtigt og se, om han har kniv på sig. Fordi hvis han har kniv på sig, så den kniv, der lå i motorcyklen til her vores. Det er mere for at være kontrolleret. Tyskift. Ja, plus. Vi visiterer ham lige, så snart han kommer i... Der er der masser på. Klokken den er nu 15.09. Du er her med anholdt sigter for fluftpolitiet. Medvirkningskriminalitet. Besiddelse af kniv. Gidseltagning. Frihedsberøvelse. Du har ikke pligt til udtagning til politiet, for så kan jeg ville kunne forekomme. Du havde kniv på dig, og der er visuelt på dig og kniv med dig i butikken. Og godt. Ved du, mester? Vi tog ham den anden, som vi tog, han havde også kniv på sig. 8 Hvis du ikke siger det, så får du også for oplysningspligt. Nej, han får bare fornægtet til politiets anvisninger. Det giver endnu større straf. Afdring! Så laver sådan en midlertidig hammerslag. Ja, det har jeg slet gjort. Og betonen prøver at stikke af igen. Altså, er du helt spærs eller hvad? Stop. Ja. Du skal jo ikke stikke af. Altså, du er inde på en politistation. Hvad fanden tror du er gang i? Kraftigt det dummeste, jeg nogensinde har set det der. Nej, nu skider jeg ikke. Nej, bare stop. 31. Hvor er vi på vej hen, siger du? Container. Jeg ved ikke, man tør det. Jeg tog beton til 11 respondere på sceniske container her. Ego 6 skift. Ja, det er hyggelige gutter. Det er en sort sportsvogn. Hvad hvis vi afventer lige så højere? Jamen det kan vi ikke endnu, fordi han skal lige se, hvad skal gøre. Jeg tager sådan 5 years hotel mode til Tyskland. Ja, nej, for når vi har gerningsmændene, så kan vi ikke rigtig gøre så meget derinde, vi skal have på dem først. Efter kan vi gøre noget. Wow! Undskyld! Ja, han har spændt sig selv, fast. Det må du gerne, ja. Våbentråd. Træk våben. Åbnet, trække 20. Jeg lader. Og Charlie, hvor mange der er nede af dig? Min fortsætter ned af mod sagen. Jeg synes, at vi responderer. Og på 2, vi får pætpassere paletter nu. Er du klar til at jagte? Tror mig, de kommer til at fortryde dig. Nej, men det var ikke derfor. Det var mere til fluerne. Jeg vil ikke sige, det var der fluerne.
Hallo, Eko. Hvem var det, du kørte sammen med? Er det 3? Jeg er ikke 3. 31. Vi er modtaget 31. Mange du Men jeg ved sgu ikke lige helt, hvor... Kom videre. Kan du så ikke kende ham igen, og så fortsætte med at lære ham med? Jeg kan lige noget skifte ham. I to, du er god hund. Jeg kan godt lide de to. Han vil ikke også kunne lide dig. Men det er kun fordi, du gerne vil gifte dig. Jamen, han kunne ikke lide mig til at starte med. Ej, det er klart, du er en ny mand, husk det. Han er ikke vant til nye folk. Det ved jeg godt, men jeg sagde ikke engang hej til mig. Han bed mig lige pludselig bare i skulderen. Ja, det er hans måde at sige hallo. Hvad fanden er du på? Han kunne lige så godt bare bitte hele armen af dig, husk det. Det er ikke til at afvende 03, da han bag dig som at komme op på Hotel 20-skift. Det er positivt. Jeg befinder mig lige ved Sani-tilkørslen af jer. Ja, plus vi sætter kursen til dig nu. Super, tak for det. Og alle andre patruljer kan bare restituere til CS som 20-årig. B2, jeg har lagt en trafikstop i nærheden af Grave Scene. Jeg ved ikke helt, hvad der sker for mit hoved lige nu. Og P2, vær opmærksom på envejskommunikation. Jeg vil umiddelbart godt bede om en ekstra enhed, da det er 2 mennesker. Jeg har umiddelbart en mistanke for, at det var dem fra før. Så er det 0245 skift. Charlie, hvor befinder du dig? Farve 31 skift. 100, mand. Det glæder jeg mig til. Du er fandme god at køre med. Lige over. Det er længe siden jeg kører med en elev, fordi at, jeg skulle ikke vant til, at de har den store i hovedet. Men der har sgu nogle potentiale. Tak for det. Kan vi? Selvfølgelig. Keep it up. Hold fast i det. 240. Okay, så drejer der hurtigt. Ja, det er den også. Nej, 270 ohms. 240 eller 60. Jeg ser. Hello there. Og 200 ramt bagsiden. Så 20. Det er plus, vi har første prioritet på køretøjet. Ja, det er plus, vi fik lige en lille minivogn af en Fiat 500 til at køre ind foran os, så vi er mistet sekundært. To Forsvarsnød 3, de overtager radiomeldingerne, da han skal have fokus på køretøjet, hans PT alene. 26 år tager kommunikation herfra, Tyskland. Overtager radiokommunikationer med videre. Vel op på, hvor vi er henne. Campus follow. Modsatfærdsretning. Informer modsatfærdsretning. Det gør de. Påtag pit, påtag pit. Så angår de gengivet over det pit. Pit angivet. Lykket. Fuck. Så lader man køre om bagen.
Hvad fanden laver han? Og på 2, vi prøvede ikke engang at give pit. Han var meget langt foran os, da det skete. 2 skift. Det er fint ramt. Han er jo stille. Stop ham. Han løber. Du er klar på stop. Afvent. Og på 2 lokker han mod patruljevognene. Han lokker han mod patruljevognene. Har håndjern. Oh, shit. Okay, hvem smider håndjern på mig? Ups. De 2. Plads. Hvem er der smider håndjern på mig? Har du håndjern af? Ja, tak. Der er nogen håndjern på mig. Det er der ikke lade være med mig at gøre. Ja, han skal også have for vold imod tjenestemand. Jeg er fri. Det var dig, der prøver at gøre det. Undskyld. Jeg kunne ikke lade være, jeg skulle prøve. Hold kæft, hvor skal politiskolen have mere fokus på eftersættelser, man. Er du åndssvagt? Altså, jeg synes, jeg skulle styre på det. Det må jeg give ham. Kæft, der er så mange politi. Jeg prøver at det med kan man ikke helt meget. Kært vogn. Kom så, de 2. Kan du sætte mig af på PD, Evans? Selvfølgelig. Og på 2 er bare som motorcykelholder har vi selv på hotel 20 skift. Jeg synes sgu ellers, det var nogle okay radiomeldinger. Det gjorde det sgu også. Det var dejligt at se og høre. Men til gengæld, altså, du ramte ham ikke vel med god pet? Ja, jeg ved heller ikke, hvordan du er enig om, jeg ikke ramte ham. Jo. Jamen, jeg stod sådan lidt, men det var eddermame godt ramt. Ja, det var perfekt pet. Ja, men det var meget godt. Og med sikring. Men jeg tager sgu æren alligevel. Ja, gør det. Hvis folk så det var mig, så var det mig. Mindre det er dårligt negativt, skider jeg ikke have den, så vil jeg ikke have ro. Nej, men så vil jeg heller ikke have den. Det var ikke mig, der kørte. Nej, lige præcis. Så, tak for turen, Siv. Det er meget, der takker dig. Vi ses i aften. P2, Echo 26, afgående. 2 sammenhæng for 20.